Jeg har også blæksprutten på hovedet. Har du også en blæksprutten på hovedet? Hvor jeg var sygt meget efter. Det er dig, der er mig. Ej, vi går hjem og se. Var det noget med en mega mandig hoodie, plakat eller t-shirt? Så skynd dig ind på dme.youtube/merch. Hey dudes, det kan vi give dig sammen med den mandige hjælp, hvis du kan se ham. Han er der et eller andet sted, hvor vi begge, til, hvor vi begge to håber, at jeg er stadig. Jeg bliver tilfældet, hvor det er der i ro. Og El, du har spillet det her helt vildt meget. Så hvis du lige forklarer, hvad det går ud på. Kategorien er fjollet, ikke også? Der er intet, jeg heller vil. Så skal man finde et outfit, der matcher det ord, som der står. Ordet er fjollet, så vi skal finde et outfit, der er fjollet. Og der vil jeg bare sige, der behøver du måske slet ikke skifte outfit, Komkin. Hvad? Du kan bare gå ind, som du er. Får den der. Okay, et fjollet outfit. Fjollet outfit. Jeg skal give dig et fjollet outfit. Den der, det er super fjollet. Sådan, den er mega fjollet, den der. Jeg skal have en sweater på, det er fjollet. Så fjollet er alligevel heller ikke. Svitter er alligevel ikke så fjollet. Sådan den er fjollet måske? Hvad er fjollet? Der må være noget, der er mega fjollet. Det er det er det fjollet er, mand. Den er lidt fjollet, vil jeg sige. Den er ikke fjollet, den der. Det er fjollet, det der. Det er fjollet. Ej, jeg er ikke helt. Jeg køber den ikke helt endnu. Hvordan får de her vinger af? Hvordan får jeg vinger af? Jeg ved det ikke. Prøv lige at se vej, mand. Hvor er du henne? Hvor er du henne? Jeg er med blæksprutten på hovedet. Jeg er mega fjollet. Herovre. Touch to remove hats. Hvordan får man vingerne af? Jeg har også blæksprutten på hovedet. Har du også en blæksprutten på hovedet? What? Du æber sygt meget efter. Det er dig, der æber. Ej, vi går du æber hele tiden efter. Hvad sker der? Det er den samme stil, vi går efter. Nej. Alle så, jeg gjorde det først. Og hvad skete der så med det samme? Gjorde nej. Jeg havde den på, før du begyndte at grine fjollet. Jeg siger det bare. Hvem er løgn, mand? Okay, okay. Den er på. Den der. Den skal jeg have. Sådan der. Denne. Hvad nu? Jeg ser bare rigtig godt ud. 0 point til Alien Gaming for at snyde helt vildt meget. Hvor er du der? Nej. Hvad skal der? Sådan. Hvordan? Sindssygt flot. Virkelig fjort at se på. Time is up. Jeg har en mavebluse på. Den her, den er... Vi må se, hvordan det går. Jeg føler mig ikke sikker i den her. Jeg føler mig rimelig sikker. Fordi du har set de andre, der er med. Ja, okay. Hvordan kan jeg efter? Ej, det er ikke fjollet, det der. Nej, det er overhovedet ikke fjollet, det der. Det der, det vinder man ikke noget på. Der er vi begge to så meget bedre af. Hun har sådan... Så laver hun lige sådan en wink-smil der. Sådan, se mig, dommer, hvor fan jeg er. Lige præcis. Den er til gengæld rimelig fjollet, den der. Ikke ligesom fjollet som vores. Nej, den tangerer sådan håber, lidt mere til det creepy, vil jeg sige. Jeg håber, jeg kommer ind før dig, fordi så kommer jeg ind, og så siger, nej, blæksprut frit, hvor fedt. Og så kommer du ind, og så siger jeg, du er bare efter at komme kigen, mand. Nu er det her Daniel. Han har bare taget så meget på. Ja. Han har bare taget så meget på, han kunne. Ja. Det vinder jeg også ikke noget på. Det er lidt... Jeg ved ikke. Nej. Så er det mig. Er det alien nu? Nej! Så tror I bare, jeg er efter dig, jo. Sådan. Hvor jeg fokuserer. Hvordan går det der? Sådan. Ej. Kick judge. Jeg havde også skrevet, hvor skal det der. Sådan. Jeg er helt vildt god. Hvorfor bliver det aldrig mig? Jeg vil også. Okay. Stemmer de på mig? Stem på Komkin. Er Blue Hotdogs dommer? Han har jo gået. Hvordan kan han være... Hvorfor sidder han dernede? Jeg ved det ikke. Hvorfor bliver det aldrig mig? Jeg er ikke med i det her spil, eller? Hvad skal der ske, mand? Gabby er ikke silly. Det var bare lige lov at sige. Det er hun ikke. Hun er ikke fjollet. Men hun er af efter med min bluse. Kan du se det? Hun har så til gengæld bukser, der passer lidt bedre. Oh, goddammit. Hvornår bliver det? Det bliver overhovedet ikke mig, jo! Okay. Den der... Ja, den kunne godt være en mulig... Hvad kunne det? Det kunne ned med mig. Det tror jeg, du. Det er mig, du! Ej, men jeg vil sige, du ser rimelig fjollet ud. Skal jeg gøre noget? Nej. Specielt maven der, det ser rigtig fjollet ud. Det er det, jeg tænker. Wave, point. Okay. Det var ikke meget, du fik ud af den catwalk der, kom lige. Det var ikke meget, du fik ud af den catwalk. Det er en easy win, det der. Det er en easy win. Jeg håber, Blue Hotdog har givet mig 10 point. Det så går jeg helt amok. Jeg vil også helt gerne have en god. Sådan. Har vi gjort det? Har vi vundet? Har vi vundet? Hvor meget vandt jeg, er spørgsmålet nærmere. Time for scoring. Hvor meget vandt jeg, mand? Time for scoring. Only der er kun én, der har fået sig. Hvem er det? Kun én. Ja! Yes!
Yes! Det tillader man ikke. Det tror jeg lige, jeg hørte Kampi være så stille før. Hvad skete der? Åh, 4 point skiller os ad. Hvordan kan du se det, han? Jeg kan se det i lobbyen, ja. Jeg fik 12. Jeg kom på en anden plads. Det var det, jeg sagde. Anden du plads, det kunne lige så godt være en sidste plads. Altså, der er kun én plads, og det er førstepladsen. Jeg tog den der dumme frø på først, og så, fordi du kom først ind, så tænkte de, at det var dig, der havde fundet på det. Det var mig, der tog den på først. Det var det, jeg ikke. Det alle sammen set lige videoen og tjek, at det var Kompkin, der tog den på først. Ej, nej. Ja, David. Sidste plads til Kompkin. Vi må bare se, om du kommer til at gå først i næste gang, jo. Hvis vi vælger det samme igen. Det er ikke allo. Okay, næste er... Spooky. Okay. Rolig. Vi skal finde noget spooky. Også mig. Nej, du skal ikke. Jeg skal. Mig. Kom så. Spooky. Sådan. Okay. Okay, nu skal jeg give dig noget spooky, mand. Det der, det er med spooky. Den der. Sådan der. Yes. Så skal vi have noget... Jeg skal have et par spooky bukser. Spooky bukser, alt. Hvor er der spooky bukser? Spooky hår. Derovre. Det er spooky bukser, det der. Kan jeg ikke fjerne mit eget hår? Nej, du kan ej. Gå væk. Touch to remove hat. Jo, det kan man. Goddammit, det vil jeg også. Det vil jeg også. Hallo, gå væk. Nej, se, du skubbede mig ind i den der. Du har spildt min tid. Nej. Ja, ikke mig. Det var ikke mig. Okay. Det er ikke spooky, det der. Nej, det er en gråhåret gamle mand. Det er heller ikke spooky, det der. Det er slet ikke spooky. Ja, skal vi finde noget rigtig creepy tøj. Okay. Jeg ser det nu. Det er spooky. Jeg har 54 sekunder tilbage til at... Ja, til at jorde de andre. Til at vinde over Alien Stupid Gaming. Nej. Nu skal vi have noget herovre. Der må være noget hyggeligt noget herovre. Lad os lige prøve at se, hvad er for noget uhyggeligt. Der er ikke noget hyggeligt. Hvad er uhyggeligt? Den er god. Der er ikke noget, der er uhyggeligt der. Åh, der skal være noget. Det der. Pet clothes. Jeg har ikke noget pet. Hvordan kan jeg få pet clothes? Åh, nej. Jeg fik en hat på, du ikke så godt. Sådan. Hat på til Alien Gaming. Kom nu. Nej, det var ikke den hat, jeg ville have på. Jeg skal... Gør dig væk. Crap, hvordan får den her hat af? Jeg er nødt til at fjerne noget. Åh, kun 20 sekunder, kom gæld. Jeg ved det godt, mand. Gør væk, bror. Jeg er bange. Jeg lover det ikke. Jeg vinder det her spil, det er helt sikkert. Der er noget af, så okay, er det spil. Jeg kan ikke nu... Det må være, som det er. Jeg vinder den alligevel. Det er mega creepy, det her. Det her, det er spooky. Jeg er en pingvin med kaninører. Det er creepy. Okay. Sådan. Jeg vil ikke move mig selv en mørk arm. Lad mig bare sige sådan. Det vil jeg ikke. Det er der ikke nogen, der vil. Sådan. Må jeg se dig? Hvor er du henne? Ja, herovre. Jeg hopper. Nå. Okay, jeg ser dig. Du ser bare silly ud. Jeg ser creepy ud. Du skulle se spooky ud. Ja. Den, ham, spooky. Ja. Han er mere sådan... Ja, det er mere stilet Halloween-tøj-agtigt, det der. Har du set Blue Hot Dog er på dommerpanelet den her gang? Han er vild med mig. Han elsker mig. Har du set, der er en med elgetrøjen på, der er i dommerpanelet? Ja, jeg ved det godt. Men lige før var han hen til mig og sige kæmpe fan. Det var til mig, han sagde det. Det var til mig. Nej, han stod oven på mig, da han sagde det. Jamen, det var fordi, han kom keen. Det er det. Det er der. Poses. Jeg vil sige, der er ikke så meget spooky over den der kom keen. Yeah. En lille sød pingvin. Yeah. Woohoo! Det er en fejl. Det er da en mega uhyggelig pingvin. Pingvin er da sygt uhyggelig, mand. Jeg ved ikke helt, om jeg køber den. Men det er jo heller ikke mig, der skal købe den. Det er de andre. Vinder, dudes. Jeg vinder. Nej. Jeg vinder. Ned med Alien. Alien vinder. Nej, har du så point nu, eller? Du har 20 point. Herr Daniel har 781 point. What? Jesus Christ, herr Daniel. Så er det mig. Ja. Ned med Alien. Nu går jeg lige herned. Peger på dommerne. Det betyder, jeg slår dig ihjel. Det er det, jeg siger. Boo. Prøv at gøre til mig. Ned med Alien. Boo. Boo. Sådan. der er en tilbage. Okay. Jeg vil ikke sige, at den var spooky. Det er bare sådan samler man i det der. Det kan godt være lidt uhyggeligt, kan den, ikke? Hallo. Boo. Jeg råber bare boo, alle. Okay, den sidste. Gabby er den sidste. Ja. Boo. Det er en fin kattetrøje, den der, vil jeg sige. Boo. Ja, jeg kan godt lide kattetrøjen, det må jeg sige. Jeg kan godt lide kattetrøjen. Jeg vinder. Okay.
Okay, så er det tid. Så er det tid. Så er det tid. Here we go. Time for scoring. Time for scoring. Okay, okay. Poses, wave. Ja, Daniel, stem lige på Graham Keen, mand. Åh, vi vandt! Nej! Oh ja! Nej! Lad os lige se. Fordi... Nej! Og det mindste står jeg forrest. Jamen det forstår jeg. Det forstår jeg ikke helt, men det må være noget med det må betyde, at de sådan teknisk set bedst kunne lide mig, men sådan af forskellige årsager, ikke også? Så får vi samme antal point. Men, nej. Kan du se det? Jeg tror ikke, det er det. Nej, må jeg sige. Jamen, det er det. Ikke. Det er det altså. Det er det ikke. Du dommer du. El, stem på mig. Det giver bonuspoint at stemme på mig, El. Nå, det gør det. Det gør... Det giver bonuspoint. Jeg skal... Ui, skal klæde mig ud som en berømthed. Jeg klæder mig ud som den mandige El. Det vil give mange point. Det er jeg sikker på. Der er en anden, der er den, så er ikke den samme som mig. Ja, du skal... What the crap? Det gælder om at komme ind først, så... Ikke? Yes. Han har bare fulgt efter mig og taget nøjagtigt det samme. Ej! Nej, hvor er det nederen? Gabi... Ja, hvad er du for en? Er du en kendt engel, måske? Med djævlevinger? Jeg tror, vi giver dig en 4. Stemmer man på samme tid? Eller stemmer man med samme, eller? Ja. Hun har ikke bukser på. Det er meget kendt. Det er for en 7'er, det der. Det er den... Prøv at se, der er Ellie på den trøje der. Nej. Det er for en 9'er, det der. Meget kendt. Meget, meget kendt, vil jeg sige. Nej. Bare rolig. Jeg har et hemmeligt våben. Jeg glæder mig til det. Jeg har et hemmeligt våben. Og hvad med det? Okay. Det kan ikke give så mange point, det der. Er det ikke Shia LaBeouf, det der? Det der, det er ikke nogen. Det er 9'er, det der. Det er Shia LaBeouf, det der. Det er det med Mikkel. Det er det. Har du set hans tøjstil? Han tager bare alt muligt random på. Det er ikke en 9'er, det der. Du ser for meget reality TV. Det der, det er Brad Pitt. Det er Matthew McConaughey. Hey, Matthew! Han får en 7'er. Du står for en 7'er for Matthew, du. Goddammit. Er det Superman? Det er Superman. Det er Superman. Det er Clark Kent, yeah. Det der. Der er en 10'er. Går det i hvert fald tilbage? Woo! Mm. Yeah, så danser vi lige. Yeah! What? Er der en, der efterligner dig? Ja. Det er noget point til Carlton der. Det var et godt forsøg, Carl Anton. Jeg tænker, det må give en 8'er, det der. Den er ikke helt lige så raffineret. Det giver ikke særlig mange point at være Carl Anton og være efter kom Keen. Jamen, jeg kan godt lide hans navn, så han får 8 point. Efter. Han ser cool ud, ham der. Han ser meget kendt ud, faktisk. Du kan ikke se, hvem han er. Du er en af dem, det her. Jo. Det kan være hvem som helst. Ja, jeg ved godt, hvem det er. Hvem er det? Det er Logan Paul? Det er det, man ikke. Det er ikke Logan Paul, det der. Det er altså også en fejl en af der. Ser meget kendt ud med den trøje på, det vil jeg sige. Nej. En solid 8'er, vil jeg sige. Solid. Men det er jo anden gang, der kommer Ellie, tror jeg, ikke også? Jamen, solid 7'er. Ja. Okay, men det gode ved denne her runde er, at du kan ikke vinde, men jeg kan vinde. Så uanset hvad, så får jeg flere point end dig. Time for jamen, scoring. Altså. Ja, se her. Der er 30 kun 30. Model. Yeah! Superman! Det var sådan. Også oplagt, ikke også? Ja, det var god. Superman! Yeah! Og jeg fik 5 point for at være dommer. Det er ikke nok til at komme over mig. Jeg er faktisk over dig. Carl Anton kom på en anden plads. Jeg har 35 point. Kom Kina, kun 30 point. Jeg ligger øverst, ikke også? Fordi det er wins, man sorterer efter. Og der har du 2. Jeg har 2. Ja. det var godt der. Den vandt jeg. Det var ærligt. Jeg synes, Charles Leboeuf, han er ikke højt nok på placeringen der. Han kun 10 point. Nej, nu er jeg dommer. Sådan. Kategorien er vinter. Jeg er en el. Hvad kunne være mere vinter end det? Alt muligt. Mange dyr. Ej. En slange er mere vinter end det. Nej. Det er ikke... Slange er ikke vinter. Hvordan spektater, mand? Der kan du trykke på spektater nede i højre hjørne. Skal vi have et vinteransigt? Jeg kan ikke se noget. Sådan. Ej, hvor fedt at spektate. Ja, det virker godt. Jeg ser det nu. Sådan. Vi skal finde noget vinterhår. Du har simpelthen valgt fregner. Ja, men det er fordi, det er meget koldt, så jeg har fået fregner. Okay. Alle ved, at Elie er et sommerdyr. Så du skal skjule de der horn der, hvis du skal have nogen som helst. Elie er et vinterdyr.
Nå ja, så går du bare med det. Så må vi se, hvor mange point du får, ja. Ja, skal vi lige se, der må være noget. Noget vintertøj et sted. Der er masser af vintertøj, du går hen til lige forbi det. Den er virkelig god, den her. Så Elgin tager en elgetrøje på, hvor originalt. Den er virkelig god. Plus, virkelig god. Plus et point for originalitet der. Wow. Allerede et point foran Kom Keen. Allerede et point foran Kom Keen. Jeg tillader mig ikke, det er helt sikkert. Det tror jeg, det gør. Vi skal lige finde nogle bedre julebukser, eller nogle vinterbukser. Ja, du bliver ved med at gå forbi julebukserne, synes jeg. Ja, tag juleshortsene på, det er en god idé. Det er ikke shorts. Det er, han skubber til mig, ham der Carl Anton. Carl Anton tager det samme tøj på. Ja. Han gør så. Hvad sker der, Carl Anton? Carl Anton gør det godt, vil jeg sige. Det han er en flot fyr. Nej, jeg fik hår på. God damn it. Åh, så skal Carl Anton også over hår på. Juhu, sådan. Nu har du ikke din kevier på. Åh, nej. Hvad sker altså, kevierne var det, de var det eneste, der gjorde dig sådan lidt vinteragtigt. Du sagde, jeg skulle tage dem af, ikke? Sådan, det nu er du det, bare skaldet. 9 sekunder! Ja, jeg skal skynde at finde nogle kevier. Sådan, nu tager vi alt muligt på, fordi Carl Anton skal ikke lide mig. Carl Anton er fuldstændig forvirret nu. Jeg skal ikke lide mig sådan der. Carl Anton ved ikke, hvad han skal gøre nu. Time for judging. Okay, jeg skal helt tæt på. Jeg skal ikke se noget. Jeg skal helt tæt. Moving models to the runway. Ja, jeg har mit vinteroutfit på, det ved alle. Okay. Så først har vi den. Og Gucci. Det er den afskyelige svimand i Gucci-tøj. Gucci. Det er crazy. Hej, Kom Keen. Har du set, hvad der er bagpå? Og på ærmerne? Der er en stange. Ja, det er vinterdyret. Det kan du godt lide. Jeg havde også givet ham 10. Hey, har hun ikke haft det der tøj på én gang? Jo, 10. 10. Det er sygt vinter, det der. Der er overhovedet ikke noget vinter over det der. Har du se, hvor mange huller der er i bukserne? Nier. Hun får 9'eren, ikke også? Så er det mig. Hvem er det nu? Yes, er den første. Prøv at se her. Nej. Ej, hvis du har haft gevier på, flot. Så har det været fedt, tror jeg. Nej. Prøv at se. Altså, hvis du har haft gevier på, så har du haft en chance. Nu får du en 4. Nej, en 10'er. En 4, fordi 4 er grøn her, det matcher dit farveoutfit. Den der, det er flot. Men det... Så er det godstog. Det er godstog 100. Ja. Dun, dun, dun. Skal ikke pege på mig? Og Niklas har været dommer helt vildt mange gange. Han må også dommer med så mig. Hvis Alien taber, og jeg vinder, så har jeg stadig flere point end Alien. Hvad sker der? Du skal ikke snyde. Jeg siger ikke, at det er sådan, det kommer til at foregå. Jeg siger bare, at muligvis er sådan, det kommer til at foregå. Du snyder? Jeg glemte at give dem et point. Roar, 10 point. Nej. Jeg glemte at give point. Jeg ville give dem begge to 5, men så gav jeg ham her 10 i stedet for. Roar, det var godt gjort. What? Han har bare efterabet mig. Han har samme trøje på som mig. Der er også en efteraber der. Han var flot. Det var flot. Ja, Johan, der er efteraber der. Den der svitter der, den gør godt. Ja, han har halvterklæde på. Det er en 10'er. Halvterklæde også, mand. Nej. Havde du halvterklæde på, El? Ja, jeg havde. Nej, det havde faktisk ikke. Jeg havde inden under min hat. Det der overhov er ikke særlig vinter, det der. Det var bare at sige. Det der, det er ikke så vinter. Muligvis det tætteste, vi kommer på vinter, det der. Det bliver et nej herfra. Det gør det. Virkelig god, den der. Nej, for Kom Keen Gaming her. Nå, er du spændt på at se din plads, så El? Der er lige en tilbage. Carl Anton, flot hat. Og også med klar 10, det der. Nej, Carl Anton. Nej. Det var flot. Ja. Du kommer til at dele en første plads med 12 andre, så eller noget. Er du spændt, El? Jeg er meget spændt. Kan vi lige give vores modeller en hånd? Kan vi alle sammen klappe vores modeller? 23 ud af 30. Gabby! Nej. Kom Keen. Der er hende, jeg gav 10 som den eneste. Wow, ja. Yeah. Ej, Kom Keen. Hvad plads blev du så, El? Ej, jeg kom helt herned. Ja, what? Jeg gav dig altså 10. Nej. Jeg gav dig 10, men det var fordi, du har kopieret alle mulige andre med den der dumme sweater der. Prøv at se, der er 4 af den der sweater på, El. Carl Anton gjorde det godt, det må man sige. Carl Anton, var det snyd, mand. Carl Anton. Det er ikke han, der skal kopiere os. Det er os, der skal kopiere Carl Anton. Ja, jeg kan godt se på det. Han gør det altså godt. Hvad er kategorien nu? Kategorien er kategori. Det kan det ikke være. Kategorien er choosing judges. Yes! Lad os sælge os igen. Yes! Ja, du siger yes. Okay, husk nu, jeg er jo flink at give dig 10 point. Det hørte jeg. Det tror jeg ikke, du gjorde. Bedre være med casual, det her. Det må man jeg sige. Ved ikke, hvad det er her om halsen der. Til gengæld. Ej, men det kan jo godt være, at det tæller lidt ned, så. Hvis vi ikke kan se, hvad det de er. De har ikke en chance. Prøv at se, hvor casual jeg er.
Oh, den er god, den der. Han viser sin bling, det kan jeg godt lide. Det er meget casual. Det er ikke så casual. Det er meget casual. Det er ikke så casual at vise bling. Jo. Han, det er sådan, han gør det på sådan en casual måde. Prøv at se. Hellig, han kommer ned og siger, prøv at se alt mit bling. Jeg er en af jer, og jeg glemte at stemme på ham. Sådan. Det skal du altså ikke gøre mig. Jeg går fuldstændig af bokke. Du får... Det er en 4, den der. Kan jeg sige. Ja. Det er lidt casual, men bare vent til de ser mig. Bare vent til de ser mig. Are you ready for this? Det er mig nu. Det er mig nu. Er du klar? Er det en butterfly, der stikker ud af brystkassen på dig? Ja, det er det. Og så har jeg surfbræt. Og... Han is os. Nom. Det er virkelig godt. Det er virkelig godt. Surfbræt. Woo! Virkelig flot, vil jeg sige. Meget casual, synes jeg. Det er en 10'er, det der. Det, hvis det der ikke er noget, så er det... Hvis det er noget, så er det en 10'er. Den der, den er virkelig god. Den er virkelig god, den der. Er faktisk meget. Jeg har ham der. Jo, han er virkelig god, vil jeg sige. Ja, han skal også pink. Uff, det er virkelig casual. Ja, jeg har som om, jeg har set det her outfit før, men der er bare kommet kaninør på. Han gør ikke noget ud af det. Han tager det ikke alvorligt. Jo. Han tager det slet ikke alvorligt, mand. Ej, den er også... den er okay, den der. Jeg ved det, det er helt sikkert. Sådan ned med alien. What? Du skal ikke sige ned med alien. Jo, det kan jeg godt gøre, efter du har stemt på mig, kan man sige. Så er det okay. Og den er virkelig god, faktisk. Den er virkelig god, den her. Det er den da ikke. Han får 6 point, den der. Det gør han da ikke. Og han får 6 point, du gav mig, du gav mig 10, ikke? Ja, selvfølgelig ja. Ah, den er god, den der. Godstog. Det er nede med mig. Den er virkelig god, den der. Den er virkelig god, Godstog. Det er Gordon Ramsay. Ja, den er virkelig god. Okay, så er den sidste. Carl Anton. Han har været nødt til at være kreativ og finde på sit eget den her gang, fordi vi er på VIP. Ej, den er god, den der, vil jeg sige. Virkelig god. Ej. Virkelig god. Den vandt jeg, den der, tror jeg. Ja, med tror, mit surfbræt. Den er virkelig god, vil jeg sige. Jeg ved ikke, hvorfor jeg har øjenvipper. Jeg tror, jeg har taget et pigeansigt, måske. Nej. Carl Anton og Gustav vandt! Ej. What? Virkelig godt. Jeg var VIP, mand. Hvor kom Kenan? What the crap? What? Det er da det mest casual, man kunne være. Okay, Gustav og Carl Anton gjorde det virkelig godt, vil jeg sige. Virkelig godt. Lad os lige tage en afgørende runde, hvor vi begge to er på gulvet. Ja, prøv at se, om vi kan det. Den bliver god, den der. Har du også købt VIP? Nej. Ja, det er lige meget. Nu er Carl Anton kan jo ikke abe efter mere, så nu kan jeg jo vælge alt det fantasy herovre. Så gebiet her. Alt fantasy er inde i VIP, jo. Nej, det er det ikke. Det tror jeg, alle godt ved. Nej. Den der mega fantasy. Det der med ikke særlig fantasy, den skal vi lige have igen. Jeg må se her. Fantasy. Here we go. Ikke i dig. Fantasy, mand. Den der. Den er fantasy. Hvad for en er den der god? Kan jeg få den der? Ja, den er virkelig flot, den der. Det der er fantasy, mand. Niklas, hvordan gør det samme som mig. Det er ikke så fantasy-agtigt. Vi skal have noget fantasy noget her. Held og lykke med det. Altså, fantasy er, mand. Jeg er sygt fantasy. Hvordan har jeg fået ekstra hår på? Jeg synes, det er dårligt, det her. Fantasy ansigt, det ved jeg ikke, hvad. Den der, lidt vampyragtigt. Nej, hvordan er jeg blevet blå? Det er flot, det her. Hvordan er jeg blevet blå i hovedet? Det ved jeg ikke. Det må jeg være ærlig om at sige. Hvis der er trafikkarl, det skriger fantasy. Du kan selv være en trafikkarl, mand. Jeg har så meget fantasy nu. Altså, jeg... Jeg kan ikke blive mere fantasy. Jeg vil sige, jeg ligner lidt... Jeg ligner Gandalf, faktisk, synes jeg. Der mistede lige de ting, der. Jeg synes, jeg ligner Gandalf. Det må jeg lige kunne gøre bedre. Hvordan får de der solbriller af? Jeg kunne ikke tage solbrillerne. Lad os lige, jeg kommer ud nu, så kan du se mig. Så kan du lige så godt lade være med at prøve igen. Goddammit. Jeg er ikke færdig, mand. Prøv at se mig. Jeg er mega færdig. Jeg er sygt fantasy. Jeg er faktisk Gandalf. Prøv at se, hvor fantasy er. Wow, okay, du er rimelig... Det er fantasy. Det der, det er en sikker win, det er sikkert. Det tror jeg ikke på. Det er bombesikker. Jeg skal også lide dem her på. Sådan. Det her, jeg er totalt fantasy.
Aldrig. Jeg kan være med i Hobbiten. Jeg er fantasy. Jeg kan være med i Hobbiten. Det får være først. Kategorien er fantasy. Første mand på gulvet er Ducata 2. Det er ikke fantasy. Bare fordi man tager vinger på, så er det ikke fantasy. Det er, der er jeg faktisk stærkt uenig. Der skal mere til end bare vinger. Ja, blandt andet en snorkel. Snorkel. Det er ikke fantasy, det der. Det er sådan, jeg forestiller mig Gandalf. Det er ikke fantasy. Det er fantasy, det er. Det er det nemlig ikke. Jo. Gustav og Janne, husk på, hvem der gav jer sejren. Wow. Det er fantasy, det her, mand. Det er ikke fantasy. Det hedder man fantasy. Ho. Woo! Fantasy. At, du har lasersvær på. Det er ikke fantasy. Det er sci-fi. Lasersvær. Det er da ikke lasersvær. Der er laser. Jeg så en laser. Okay, det er da godt, du ikke er dommer. Det er jo stensikkert. Det er stensikkert om Kina. Oh, jo, du er mega vinder. Cool. Det var mig, han skrev til det. Om Kina vinder. Nej, det var ikke til dig. Det var til mig. Der er en, der bare taget alt på igen. Det er Niklas. Niklas! Virkelig god. Lige så snart han ikke kan ABF, så tager han bare so alt, good. Hvad der er på. Okay. Gusto stemmer på mig, ikke også? Gusto stemmer på mig. Gusto skal stemme på mig. Nej. Jeg er den eneste, der er bare en tilnærmelses-fantasy her. Ej, prøv at se den der hund og lama der. Nej. Jeg tager sammen på igen. Det hjælper måske lidt at have VIP, men kun meget lidt, ikke også? Kun meget lidt. Ja, men jeg kan godt det er stadigvæk meget lige. Ja. Stadigvæk meget lige. Det er det altså. Det siger du jo. Hvad så? Jeg kunne være med i en fantasyfilm, vil jeg sige. Hvad så, man? Lad os fejre Kongens sejr allerede nu, man. Lad os fejre Aliens sejr her. Der var flere, der fik max. Åh nej, nu har vi ikke fået, begge to fået max, vel? What the crap? Hvordan kunne jeg få flere point end dig, den der? Det tæller ikke. Der, alle kan se, der er en fejl i spillet. Alle kan se, der er noget galt. Jeg skulle købe den her, mand. Dobbelt point skulle jeg købe, så. Nå. Jamen, det var fedt! Vil du lave en auto, fordi jeg er færdig med det spil nu? Ja. Jeg hader det. Tak fordi I så med alle sammen. Det var virkelig, virkelig godt. Jeg synes, at Kom Kine, han prøvede bravt at vinde. Hvis I også synes, han gjorde det, så kan I jo give videoen et kæmpe like, og så ses I bare i et andet spil end det her, fordi det vil komme Kina ikke spille igen. Det er slut med det her. Jeg har vundet det. Vi behøver ikke spille det igen nu. Vi ses. Hej. Hej.